Jamen, hvem er Hadsten Fri Fagskole? Det er jo en ældre dame. Hun er over 100 år gammel. Hun har sjæl, og det er en sjæl, der bliver skabt af de mennesker, der er her. Og igennem traditioner og fortællinger gennem mange år. Velkommen til fællesskabet ved Hadsten Fri Fagskole. Jeg er Ejsel. Jamen, hvem er det, vi er her for? Vi er her for elever, der gerne vil lære gennem praksisfaglighed. Vi står for 3 kerneværdier, som er faglighed, nysgerrighed og fællesskab. Vores fællesskab det er rigtig meget bundet op på de relationer, vi er, og det er dels at skabe tryghed mellem elever og lærere, og elever imellem og lærere imellem. Det giver det allerbedste arbejdsmiljø, og det giver det allerbedste læringsforudsætninger. Vi har 4 linjer, som er gastro, game og design, design og makeup, og så har vi craft-linjen. Vi har haft nogle fornyende år her på Hadsten Fri Fagskole, og som I kan se, så er vi klar til at byde nogle flere unge mennesker velkommen til vores fællesskab.